Normalt siger man bare ja, hvis man bliver ramt. Det den ligger derhjemme. Det her meget bedre. Så lad mig. Okay. Men nu husk at se hele lortet op. Så kommer en stofo på min side. Ja, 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 ja. Ja, vi skal. Så flanke eller hvad? Kom, skal vi bytte? Mikkel, skal vi bytte? Ja, vi kan bare gå igennem. Jo. Er du med i ryggen på mig, Jørgen? Ja, jeg er med i ryggen. God.